Byg selv din helt egen sandwich. City Sandwich på Strøget, lige ved Arkadegardneren. Hvad kan du tænke dig at få ind? Tomat og agurk og rød. Rødløg. Rødløg, ja. Ja, og rødkæver. Velbekomme dig. God dag. Hej. Du vælger selv brød, pålæg, grøntsager og dressing, når du bygger din helt egen sandwich. City Sandwich på Strøget, lige ved Arkadegardneren.